Randi er en dame på 27 år. Hun arbejder som rengøringsassistent på DSB. Hun rengør toiletterne. Randi er meget glad for sit arbejde. En dag Randi er fri fra arbejde, går forbi en butik, og hun finder en taske, som hun er helt vild med. Randi har desværre ikke råd til tasken, så hun beslutter sig for at ringe til banken for at få et lån. Ja, goddag, du taler med Randi. Jeg kunne godt tænke mig at få et møde med dig omkring et lån. Ja, okay, jamen så ses vi på mandag kl. 12. Hej Randi. Hvad er det så, du vil denne her gang? Jamen, jeg fandt den her fede taske, ikke? Så jeg kunne godt tænke mig et lån. Okay, men har du noget arbejde? Ja, jeg har fået et arbejde. Jeg arbejder på DSB som rengøringsdame. Okay, hvor lang tid har du arbejdet der? Jeg arbejder i 2 måneder nu. 2 måneder? Ja. Okay, hvor mange penge er det drejer sig om? Ja, det bliver jo nok en 30.000, ikke? Hvis jeg også skal have råd til min katte. Skal du bare bruge pengene på katte og en taske? Ja, det betyder meget for mig. Jeg har en stor del i mit liv. Katte. Okay, men nu er det sådan, Randi, at du skal arbejde mindst 3 måneder, før vi kan hjælpe dig. Desværre. Så er der ikke noget andet, vi kan gøre for? Nej, du skal desværre få løn ind på din konto i 3 måneder, før vi kan hjælpe dig. Der er ikke noget at gøre Jamen, hvad skal jeg så gøre? Der er ikke, du kan ikke Jeg har jo gøre. brug for pengene. Jamen, Du må jo hjælpe mig her, ikke? Jamen, du må desværre vente de sidste par måneder, før du kan få et lån. Så, ved du hvad? Var der ellers noget? Så var der ikke andet nu. Okay, farvel. Så må du hygge dig, din meget kærlig.